Hun er jamen, en vild mandskær. Lille energibund, der bare kører derudad. Du er selv kaninen. Så, hej, skal vi have morgenmad? Og det kan man allerede har været ude at løbe 10 km, ja. Så får man bare tænkt, okay, men vi skal også træne hjem lidt. Ja, så slap man af. Slap af i helvede. Hun vil vinde til alt, altså til hvert pris, og det synes jeg er fedt. Hun er jo bare en liga for sig selv, hvis man kan sige det sådan, i hvert fald hvad løb angår. Løb, det er 100%, det kan hun, men vi skal sgu lige have bygget nogle flere muskler på den krop derinde.